Velkommen til unboxing på Twig.dk. I dag skal vi kigge på en køler fra Antec. De har udgivet en ny serie af kølere. Denne her hedder H2O 950. De har også lavet en mindre model og en større model. Vi kigger lige lidt rundt på kassen, inden vi begynder at åbne. Her foran på kassen, der kan vi se, at der er listet lidt features op. Der er et billede af selve køleren. Og der er listet, hvad for nogle sockets, eller hvad for nogle sokler, der er understøttet på denne her køler. På siden her viser de lidt om performance af de nye kølere. De sidste tre her, de laveste her, det er deres eget køler. Hvor 650 er mørkeblå, det er den, der ligger højest af dem. Og så 950 i midten, og 1250, som er allerkoldest. Vi har herude til venstre den røde, det er en Intel cooler, en Intel standard stock cooler. Bag på kassen der er også listet nogle features op i forbindelse med hvordan kølehovedet er, hvordan pumpen er. Der er et kølehoved på, hvor pumpen den sidder ikke inde i kølehovedet. Pumpen den sidder til gengæld op ved blæseren op på selve radiatoren. Der følger en ekstra blæser med. Og så kan man se, at der er lys i selve kølehovedet. Og det lys, det er RGB-lys, så man kan styre det fuldstændig, som man har lyst. Antec har udviklet en software til, hvor man kan styre køleren. På sidste side står der lidt specifikationer om selve køleren. Lad os åbne kassen en gang og se, hvordan det ser ud der alt sammen. I selve kassen, der har vi så en brugervejledning selvfølgelig. Og vi har noget software på en CD. Der er en pose med tilbehør. Vi har en blæser. En Antec blæser, fuldstændig no-name. Der står intet om modelnummer eller noget som helst. Og til sidst har vi her selve køleren. Så få den ud. Væk med den. Jeg pakker den lige ud, så vi kan få et overblik her. Der har vi så dyret. Man kan se, at det er meget specielt her, i forbindelse med, at selve pumpehovedet sidder heroppe på blæseren. Blæseren er en speciel blæser. Så det er ikke til at vide, hvordan og hvorledes at den så kører efter flere år. Men man må håbe, man kan skifte den ud eller gøre noget. Selve radiatoren er en god tyk radiator med lameller indeni, der er S-formet, eller hvad man nu skal kalde det. Hvis vi går ned til hovedet hernede, så kan man se, at det er ganske tyndt hoved. Der er ikke det store i det. Lys og lidt kobber. Her på selve pladen har vi så, der er monteret kølepasta i forvejen. Så vi må se i tilbehøret, om der følger ekstra kølepasta med, eller om der kun er mulighed for et forsøg til at montere den. Selve kablerne er mærket fint op, med hvor de går hen til blæser og til USB, sådan så man kan styre farverne og alt muligt på hovedet. Og mere til blæser og til power. Jeg sætter lige den her på igen, så vi ikke får ødelagt kølepastaen. Sådan der. Vi sætter den lige her. Så pakker vi lige tilbehøret ud her. Det var ikke så praktisk med handsker på. Det er ikke lige tænkt på. Lad os se en gang. Her. Jeg har noget skruer til noget Intel 2011. Vi har nogle skruer til resten af Intel og AMD. Det er fjederskruer. Vi har nogle beslag her. Plastikbeslag, bagpladebeslag til AMD på den ene side og Intel på den anden side. Og der er beskrevet lige så fint her, hvilke huller man skal bruge til
til hvor skruerne skal sidde. Der er skruer til at montere den ekstra blæser med. Der er nogle gummidutter af forskellige slags. Både nogle til at klistre, formodentlig til at klistre på blæseren, og nogle andre gummidutter. Det fortæller jeg lige om lidt, hvad jeg skal bruges til. Der er nogle flere skruer, og der er nogle gevindstag, eller gevindhuller, eller hvad man skal kalde det, som nok skal sidde på bagpladen her. Og vi har nogle flere fjederskruer til AMD med original bagplade. Så har vi selve hovedbeslaget, det er sådan lidt specielt. Der er markeret her, man kan glide disse her fra side til side. Og der er så markeret, hvad for en side de skal sidde i her, i forbindelse med om det er Intel eller AMD. Når man så har glædet den ud til siden, så er nogle af de gummidutter, som vi kiggede på før, her i posen, de er beregnet til at sætte ned i revnen her, sådan så at man ikke kan skubbe selve denne her holder. Den kan ikke rykke sig bagefter, når man har sat den i. Det var det for den gang. Tak fordi I kiggede med.